Ved I, hvad de to bifolders er? Du arbejder på et eller andet projekt, som du selv vælger. Og det går over 2 semestre, så vælger du i teamet selv, hvad du godt vil lave. Og så i november tager man så til Boston og fremlægger det så til den her konkurrence, der hedder iGEM. Til november, der skal vi flyve til Boston til den største syntetiske biologikonkurrence i verden. Så det bliver rigtig spændende. Også lidt skræmmende at skulle derhen. Jeg har valgt brugt 2 semestre for at deltage i iGEM, blandt andet for at møde nye mennesker. Men også for at få mere erfaring med projektarbejde. Alle på teamet har forskellige arbejdsområder og beskæftiger sig med forskellige ting i forhold til, hvad de er dygtige til og hvad de studerer. Mit ansvarsområde har været at være i laboratoriet sammen med Katrine, hvor at vi arbejder for ligesom at få lavet noget DNA, som vi skal have sendt ind til iGEMs hovedkvarter. Har vi et eller andet hvidt eller sådan noget, vi kan lægge under måske? Så forventede ikke noget her på den negative. Det kunne så være fedt, hvis vi, når vi bruger slangegiften, at den så er blå. Det kunne være mega sejt. Vores projekt har i år handlet om i laboratoriet at lave et detection assay, som ud fra en blodprøve kan spore, hvilken type slange der er, der har bidt et offer. Og på den måde, ud fra denne sporing, vil vi så kunne administrere den rigtige modgift til patienten. Forhåbentlig, når vi blander slangegiften med den her, skal vi forhåbentlig få et farveudslag, men det er vi jo ikke sikre på skal endnu. Vi skal faktisk lige have lavet den her device. Jeg holder ud til elektroingeniør. Og min opgave er så at bygge hardware, der kan arbejde sammen med de resultater, som biologistuderende får i laboratoriet. Det første, jeg gjorde, før jeg begyndte at bygge device, er at gå til min vejleder og stille mig spørgsmål. So, if you design it with a very, very small filter, then it'll require a high pressure. Det, at vi har en vejleder tilknyttet til vores projekt, betyder rigtig meget, fordi at lige så snart man har nogle problemer, så er der en, som man kan gå til, som ved rigtig meget om emnet og kan så også guide dig på den rette vej. Den er ikke blå. Så det er vores transformator. Ja, men det der, det er jo så vores rene MLTP. Det er vores rene MLTP, så den skulle have set sådan her ud. Som alle andre laboratoriefag og kurser ude på DTU, så kan det selvfølgelig altid være frustrerende, når tingene ikke virker. Men vi må stadig håbe, at når vi bruger vores slangegift, så kan det være, at det bliver udtrykt, jo, og den bliver blå der. Ja. Så en af de ting, som jeg bygger, er en centrifuge, og den er 3D-printet. Det mest udfordrende ved at bygge centrifugen var, at der er nogle begrænsninger inden for biologien, som man skal også tage hensyn til. Og det er noget, som man ikke rigtig er vant, hvis man kun arbejder med elektroteknologi. Vi fik vores allersidste resultater dagen inden deadline, og det var utrolig nervepirrende. Vi kan se i det udfald, at vi kun har én ting at sende ind, så vi kan risikere kun at få bronze. Kravene for at komme i betragtning til f.eks. en sølv- eller en guldmedalje, er, at man skal producere noget DNA, som skal sendes til Boston i lige en deadline. What's this? That is beautiful. Is this all? You actually trust me? Betydningen af vores sidste resultater gør, at vi nu kan tage til Boston med ro i maven og på den måde kunne fremlægge, at vi rent faktisk har noget DNA, der virker i forhold til vores projekt. Altså, de har først op mod dørene for 6 minutter siden, og vi vi burde også have begyndt med at fremlægge for 6 minutter siden. Det første, hvad der skete til iGEM, var, at vores rehearsal slot lå lige da dørene åbnede. Men på det tidspunkt, så er selvfølgelig alle holdene ved at blive registreret. Jeg kan se lidt mere op. Okay. Der ligger både A, B, C, D. Ventede du ikke på mig? Okay. Men jeg ved ikke, altså jeg kan men ikke no se stress. Det hvad? No stress. Vi har sådan 23 minutter tilbage. Vi skulle prøve at køre vores præsentation igennem, for ligesom at få en idé om skalaen af størrelsen af vores figurer og alt det her, som var en lille smule stressende. Our presentation is divided into 5 parts. Background, design, results, modeling, and human workplace. Og så var der også et andet hold, som sådan tog for slot, så vi havde faktisk kun 10 minutter i stedet for en halv time. Ja. We can do this, right? Just relax. It's all going to be fine. Jeg var nervøs, fordi at vi de sidste
4 dage inden præsentationen havde siddet i lejligheden i Boston og havde øvet os og prøvet at finpudse vores præsentation. Og da vi så endelig kommer til dagen, så er man vel altid lidt nervøs. Hello, we are the Snakebite Detectives from the Technical University of Denmark. Our project is about the most neglected tropical disease, snakebite. Præsentationen gik rigtig godt. Det var super fedt at stå derop og ja, her er jeg, når jeg præsenterer vores projekt. Vi nåede det med 9 sekunder tilbage, så det var en lille smule nervepirrende. Efter præsentationen var der sådan poster sessions, og det er så her, hvor vi kan præsentere vores projekt til dommerne, men også til andre hold. Og for mig så var det så her, hvor jeg fik muligheden at fremvise min device for dommerne og faktisk vise, at den virker. First you take the blood sample from the victim. Then you put it into Eppendorf tubes and centrifuge it down. This is the fastest way. I can actually demonstrate that it reaches really high RPMs if you listen to it. Selve præsentationen gik meget godt. Dommerne kunne lide den. De er så meget glade, de stillede en masse gode spørgsmål. Og devicen virker også, som den skulle, så det var jeg rigtig glad for. Så længe vi får guld, ikke, så er det fint nok. Så er det sådan... Ej, det er jeg ikke glad med nu. Hvad vil du så gerne have af det? Ude i dag? Det vi har fået ud af det. Selvfølgelig håber jeg på at vinde guld. Jeg er en meget konkurrencemenneske, så ja. Vundt er det også. Ja, det er fjert. Du står der. Ja, så har vi sølv. Selvfølgelig er det lidt irriterende, at man ikke har fået guld, men... Jeg har selvfølgelig fået en masse ud af iGEM. Jeg har lært, hvordan man arbejder med en masse forskellige folk. Hvordan man bygger et projekt op fra bunden. Og så har jeg også lært nogle ting, som for eksempel 3D-modellering, som man normalt ikke lærer på mit studie. Så det har givet mig nogle kompetencer, som ikke mange andre elektroingeniører vil få. Selve oplevelsen og det at være med i iGEM er det hele værd. Det er at lære alle de her nye, dejlige mennesker at kende, få en masse nye metoder, man kan bruge under sit studie, lære at drive sit eget research-projekt, og så få den her fantastiske mulighed at komme til Boston og præsentere projektet, at alt det gør det værd at være med i iGEM, ikke en guldmedalje.